Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på en faction server. Og jeg vil gerne bringe jer velkommen til vores nye YouTube kanal, Boys from MC. Og vi har Simon med. Hallo. Hej. Hej YouTube. Fuck man. Det er mig og Lukas, der er medlem af denne her kanal. Ja, han hedder Lukas, og jeg hedder Simon, som sagt, som I lige har hørt. Og vi har tænkt os at spille noget faction let's play. Og der kommer måske også noget single player fra min side af. Men lad os nu se på det, før vi kommer for godt i gang. Så ja. Skal vi bare komme i gang, Lukas? Jeppe. Okay, vi skal have lavet vores farm i hvert fald her. Ja. Du har den der hove der. Kan du ikke lige pay nogle penge til mig? Så kan jeg lige gå over og købe nogle seeds og sådan lidt af hvert. Og du har nogle seeds, skal du. Og hvis I er sådan nogle rigtig pro Minecraft gamere, så ved I, at vand, når man har afgrøder og seeds, så ved man, at der skal være vand ved siden af. Men fordi vi er så smarte, så har vi lavet sådan en ø ude på vandet, så er vand under. Så ja. Wow. Og jeg vil se jer lige rundt. Altså som I kan se, så har vi en borg her. Det er mig, der har bygget næsten det hele. Ja, jeg er lige kommet ind i går. I går aftes. Og så har Simon været så god til at bygge. Han har lavet det her. Altså vi er ikke helt færdige, vel, med det lige meget. Nej, vi er ikke helt færdige. Nej, vi skal rydde op i vores cheste og sådan noget. Nej, det har vi sgu ikke gjort, man. Der er bare helt bulter til bulter. Må jeg ikke lige få din hove? Hove? Ja, den der le, eller hvad fanden det hedder på dansk. Har du den ikke? Nej, hvad mener du? Nå, le? Nej. Hvor fanden blev den? Nå, jeg har den selv. Ej, den har jeg let efter hele morgen, mand. Så har jeg den i min inventory. Og jeg skal lige vise jer spawn. Okay. What? IP nede i beskyttelsen. Ja. Click here to vote for Worldcraft key. Nej, det kan vi ikke. Jamen, så kan du sådan vote, så får du alt muligt mærkeligt lort. Så her, så kan du købe alt muligt. Og her, der kan du få free kits. Alligevel, hvor er du hen? Er du warp shop? Spawn. Okay, prøv lige, hvor er du? Der, følg mig. Har du vist shoppen? Holy shit. Har du vist shoppen, Lukas? Nej. Prøv at se. Ja, jeg vil gerne... Må jeg sige det? Mm. Okay. Al slags sten. Jeg vil foretrække, I køber. Det der jeg slår på. Eller det der. Ellers skal jeg ikke købe det andet. Og det der. Lad være med at købe det. Og det der. Hvad for noget? Hvad var det andet i? Okay, prøv at se. I må ikke købe det der. Ikke købe det her. Det der. Og I må heller ikke købe det der. På grund af, det hjælper jer. I kan lige så godt bare gå i nettet, altså. Og I skal bare sælge alt det her. Sælg alt det her, så får I penge. Det her, det er så også dumt at købe. Bare sælg det. Sælg hele lortet. Det her, det er så godt at købe. Det her, det er rigtig godt at købe, hvis du skal lave sådan en skulptur. Og kaktus, noget sugarcane, det har vi allerede. Det er også lidt dumt at købe, synes jeg. Den kan vi lige købe. Jamen, jeg havde allerede det her. Jeg har lige købt sådan en her pruning, den er meget fed, så kan vi lave potions. Hvorfor fuck skal jeg et skærmbillede? Lol, der er en enderman bag os, den skal lige flække. Og den forsvandt. Men lad være med at købe det der. I kan bare, hvis I joiner serveren, så bare lige spørge mig eller Lukas. Så vi har masser af de der saplings i en af vores tester, så kan I bare lige få lidt. Det skulle lige meget. Yep. Og så... Nu skal vi begynde på faction. Vent, jeg har en gave. På grund af det er vores første video. Holy shit, mand. Ja, Endermanden. Her, men på grund af at du er sådan en god ven. Eller, ja, så får du dem her. De her OP boots. Shit. De er rigtig gode. Hvor fuck har du fået dem fra? Jeg købte dem. For hvad?
for et eller andet 20 points. Jeg køber bare... Nej, det her er ikke godt. Køb noget obsidian, hvis du har råd. Jeg går home. Ja, det gør også. Jeg har lige købt noget mere obsidian. Og vi håber selvfølgelig ikke, at der er nogen, der finder vores faction. Nej, men det tror jeg heller ikke, der gør, fordi at den er over 10.000 plukket væk fra sporen. Måske meget mere. Jeg kan ikke Vi tælle. skal nok ikke vise koordinaterne. Det... Nej, så må vi sætte noget... Så må vi plukke det eller sådan noget. Det finder vi ud af. Hvis vi bare kommer til at gøre det, så klipper vi, eller så sætter vi et eller andet på, så I ikke kan se det. Har vi noget sand, Lukas? Okay. Nej, jeg går lige ned og boller noget sand her. Nej, men jo, vi har noget sand. Kom her, tænker. Og det fede er, at man kan skrive cat food. Så får man food, men man kan kun gøre det efter 5 minutter. Ja, men så skal du bare... Det handler bare om at spare. Og så bare finde en masse dyr, når du finder din faction, og så bare flække dem. Og bold dem hårdt op i røven. Sådan noget, jeg godt kan lide. Ja. Har du noget med? Ja. Food. Shit, du er meget. Du kan også bare skrive cat food, altså. Du kan også bare gå i spawn og så flække alle dyrene. Du lukker mig ind. Ja, så Lukas han er... altså... Lukas, hvor skal vi have den her farm, synes du? Underground. Nå, men det skal være... Og Simon, bare lige for at sige det, Simon, han har bygget hele den her ø. Ja, fordi i starten var der 3 øer, så satte vi dem sammen. Og det var over 10 stakke dirt, jeg brugte. Og så må vi sige tak til Mads for at donere 5 stakke. Så ja, hvis du ser den her video, skud til dig. Ja. Jeg laver den her farm herover. Simon. Nej, der er vand lige der. Jeg skyder mig ned, kom så. Skyd mig. Okay. Skal jeg ikke skyde dig? Tager det sikkert. Kigget på faction. F, invite, sealer, chain. Nej, jeg kan ikke invite dig lige nu. Vent lige. Combat. Det er fordi, jeg skyder. Sådan der. F-join. Og så Swag of Kings. Jeg kunne ikke finde på et bedre navn. Sådan der. Jeg er ikke særlig hurtigt til at skrive det der Swag of Kings. Lukas, har du set den her chest, jeg har lavet til dig? Ja. Er den ikke vild? Men jeg kunne godt bruge den der chestplate der. Tag den. Det har jeg gjort. Og jeg kunne også godt lige bruge de der bukser der. Nu tager jeg bare alt for din chest. Sådan der. What? Nå, det var fordi du skød den op sådan der. Ja, sådan. Hvad laver du? Nå, det er fordi vi er samme faction. Hvis jeg skyder, der rører den over på mig, hvis jeg er tæt på dig. Prøv at se. Nej, ikke. Du tager en... se. Hvis vi skyder arrowen på samme tid. 3, 2, 1, nu. Nå, hvad skal vi lave? Ups. Farmen. Men jeg synes bare, vi skulle lave det underground. Okay, vi gør det her. Du skal ikke smadre det her. Jeg har ikke permission til at smadre din abe. Jeg har klemt. Det var fordi, at før var du officer, det er du ikke nu. Jeg gør det lige. F. Hvordan nu man officer? Sealer, ikke? Sådan der. Nu er du officer, nu kan du godt smadre. Så, se. Det her har Simon også lige lavet. Sådan. Ja, der er vand under, så man kan ikke rigtig komme herind. På nogen måde. Buck! Og skal du også i home med det samme? Giv mig det der dirt der. Så hopper det. Men jeg går ud og fælder træ. Giver du mig lige en båd? Båd? Hvorfor snakker du ikke bare de der træ, der er lige der? Fordi jeg har en økse. Nej, men du får bare lige noget træ, så du selv kan lave båden. Der er crafting table deroppe et sted. Det er lige her. Jeg kan ikke huske, hvordan man laver en. En båd? Det er bare ligesom en bue. Bare sådan, du... Okay, jeg laver den for dig. Jeg er
det er lang tid siden, jeg spiller Minecraft. Ja, vi spiller mest CSGO, så... Det kan da også være... Nej, måske hvis Minecraft det bliver kedeligt, så går vi måske over til det. Men lige nu så gør vi det sgu Minecraft. Du ser ikke mere til mig, Simon. Eller vel, kan du give mig nogle arrows? Ja. Bare skriv Kit Archer, så får du ekstra arrows. Fordi at de er jo skidt nogle. Hvor er du henne? Kids. Nå, det Archer. Om 3 minutter kan jeg tage det igen. Jeg har bare ingen arrows lige nu. Skal du have vil du have en duo? Nej, jeg har en. Jamen hvis der kommer en den her power 1, så den skader lidt mere. Okay. Prøv at se hvad jeg har. Vandpip. Og jeg skal lige spawne, og så kalder jeg den vandpip. Vandpip. Så ja. Den skal hedde vandpipe, ikke? Ja. Vandpipe. Jeg må håbe, vi ikke sejler ind i noget den. Jeg skal prøve at se, om jeg kan gå ud og finde en andre faction, og så have 3 også. Ja, hvad var det nu, den skulle hedde? Den her, hvad skal en kaktus hedde? En kaktus? Faxe Kondi. Hvordan kom du frem til det? Har vi brug for kaktus? Nej, jeg har 32. Okay. Nej, 33 nu. Vandpipe. Men jeg skal lige ned med alt mit lort, så kommer jeg lige hen til dig. Robert, de skriger, ved hvad de siger. Okay, det her det er copyright, så vi vil nok ikke synge det. Hvad fuck kommer du til? Er du... Jeg har et enchanted sværd til dig, hvis det skulle være. Robert, de skriger, ved. Jeg må ikke synge det, det er copyright. Okay. Hvem må du ikke synge? Jeg må ikke synge sang, jeg lige sang, på grund af, at det er copyright. Så bliver videoen bandet på YouTube, så skal jeg nok lade være med. Jeg tilbage til dig nu. Tilbage, Seal Chain. Og grunden til, at Lucas hedder Seal Chain, han spiller på sin storebrors account, fordi at hans anden account, der ved jeg faktisk ikke, hvad der skete med. Den blev hacket. Nå, ja, okay. Nej, jeg har ikke nogen økse, må jeg ikke få det en af dine? Jo. Robert, de skriger, ved hvad de siger. Vi skal da også bruge det her. Skal vi ikke? Jo, det kan vi egentlig bare. Så kan det være... Det kan også bruges til noget. Vi hakker bare alt, vi kan Har bruge. du set Minecraft Explosion? Det er copyright. Ja, det har jeg. Eller, jeg ved ikke, om det er copyright. Det er det. Nå, men der havde de lavet sådan et hus, ikke, hvor de havde fundet det der nye træ, der var kommet. Det der sorte helt træ, og så har de taget det her træ, og så har de lavet sådan en cookiehus eller sådan noget. Nå, jeg glemte mit mad derhjemme, GG. Her. Jeg tror også, jeg kan skrive Kit Food nu. Ja, jeg skal også Kit Food. Nu har jeg 10 cookie beefs, eller cookie pork chop. Og som sagt, er jeg mest PvP'eren, og Lucas han er bare mest sådan survival duden, der bare OP til det. Ja. Ja, men det er lige kommet ud fra det. Okay, hvad for en vej har vi ikke været? Lad os gå den her vej, så jeg ved med, der er en faction herovre. What? What the fuck? Simon? Hvad? Så lige dit x-ray fra. Fuck dig. Nå. Det er blevet rated, tro mig. Nå, det her hus, det kender jeg godt. Hvem er det? Nu skal jeg fortælle det? Det er mit gamle hus. Nej, vel? Jo, det er. Lad os lige rive det ned, så folk ikke finder det.
Ej, fuck det. Nej, fordi ellers kan de måske spotte vores faction. Men hvordan fanden kom vi herhen så hurtigt? Jeg tog både. What? Så har du godt nok været hurtig, fordi at det her det er over... Nå, det skulle lige meget. Kom. Men jeg tror heller ikke folk, de kan spotte vores faction. Jeg tror heller ikke. Bamse-ting, ikke? Bamse-ting. Kom, lad os køre den her vej. Jeg ved, Thors gamle faction er derovre. Den blev raided. Den er faktisk mega fed. Skal vi ikke prøve at gå over til den? Mens. Lav lige en båd her. Jeg har noget træ. Men gik din båd i stykker lige før? Nej, jeg gik fra den. Får 2, så får jeg også 2. Så hvis der skulle gå noget galt. Den er derovre, den anden. Der. Velkommen. Her. Du får bare den, jeg har kastet til dig. Så tog jeg din. Fuck dig. Jeg har fundet ud af, at hvis du holder den der løbeknap inde, så sejler du hurtigere. Lol, ja. CTRL. Vi kan også lave en ny faction, nej. Hvor skal du hen? Det ved jeg ikke. Den fuckede, så den drejede bare. Det er meget bedre at køre i F5-mode, når du skal sejle. Skal du se mere? Skal du se en Fuck, det mere? ser nice ud, det her. Så kan du se en mere. På et tidspunkt så jeg en faction, der var under vandet, men jeg kunne ikke raid den, fordi ellers ville jeg dø. Men det har jeg prøvet at gøre. Jeg satte home. Hvorfor gik din båd i stykker? Okay. Jeg satte home der på et tidspunkt. Lol, det var bare smart. Skulle man sætte home, så når man var oppe, bare skulle home. Lol. Vi kunne også have bygget en faction derude. Herude. Men jeg ved ikke, hvor tæt den er på spawn. Jeg tror faktisk, vi kører tættere på spawn, gør vi ikke det? Lol, hvis vi finder spawn, jeg griner. Der var på et tidspunkt på en faction server, ikke? Jeg troede, jeg havde fundet det største hus på hele serveren, ikke? Så var det bare... Ja, så var det spawn. Kit Archer. Skal jeg se, om jeg kan ramme dig? Den var lige ved siden af båden. Dodge. Fuck dig. Du troede lige, var? Finder vi snart Thors faction, eller hvad? Jeg tror det er den her vej. Ej, det er Da jeg var oppe på, som på et tidspunkt, der så jeg den. Jeg har været inde i den. Jeg har sat home derinde på et tidspunkt. Så tog jeg nogle af deres potions. Det håber jeg bare ikke, at han sidder og hører. Nå, men skal vi ikke snart slutte recordingen, så må vi komme tilbage herfra, når det er? Jo, det må vi. Vi finder lige en ø og slår ned på. Ej, så stod du der, så gik man på et stykke. Vi fik ikke rigtig noget videre på faction. Nej. Vi tager den her ø herovre. Ja. Vent lige. F, kick, sealer, champ, og så booster jeg dig. Gør det godt, ja? Ej, ramte jeg ikke. Jeg røg selv tilbage. Var det dig, der skød? Lol, det var det skeleton, der skød på mig. Jeg tror allerede, vi har fundet nogen. Nej, det er ikke en min. Hvad? Det er ikke en min. Nå, men vi bliver nødt til at sige farvel. See you later, alligator.